Jeg har fornøjelsen af at interviewe Søren Kruse, som er Global E-commerce Director i Jabra. Og Søren, han går i dybden med fire centrale grundelementer i hans e-commerce strategi, som har været centrale for hans succes igennem de sidste 17 år. Og det er blandt andet det, og en masse holdninger til værdikæden, sammensætning af personale, hvad der er vigtigt for at lykkes generelt set med e-commerce i en global skala. Det er det, I kan se frem til i den her podcast.